Ja, så sætter vi den her på bænken. Det er rart at sætte og pludre lidt sammen. Hører du syg, hvor det er, du sætter og rykker dig? Ja, ja, jeg er ved at få en dyb i nakken. Og nu har doktoren sagt, at jeg skal holde øje med det. Du ser heller ikke rigtig rask ud. Hvad er der i vejen med dig? Jeg har fået kolonihave. Det kan man da ikke blive syg af. Jo, det må være en slags havesyge. Det var linje 13. Så sker der noget i dag. Er du overtroisk? 7-9-13. Jeg har det på fornemmelsen. Der sker noget i dag. I formiddags, da jeg gik hjem og støbte, altså ringede telefonen. Jeg snupper den og siger, hallo. Og der var en herre, så siger han, er de brandforsikret? Nej, siger jeg, det er ikke. Så siger han, er de klar over alle deres ejendele? Måske i dette øjeblik står i lys lue. Og hvad vil de så gøre? Du aner ikke, hvor han går med forskrækket. Jeg fløj ned ad trapperne og hen på assistenshuset. Heldigvis, det brændte ikke. Men der sker noget i dag. Du ved, det er ligesom, når man drømmer noget, det går næsten altid opfyldt. Tænk jer, i nat der drømte jeg, at jeg fik de 10 kroner, du skylder mig. Jeg tænker nu i slut, hvad der drømmer. Ja. Nå, hvordan går det med din søn, din lille ansigtgave? Det går stadig fremad, men det er ikke morsomt, når børn bliver for kloge. Så nu i søndags, vi var til dyreskue i Næstved. Så står der en bondemand med en ko, og ved siden af står der en mand, der vil købe den. Han klappede koen på ryggen, han følte den på brystet, klappede den bag, og så siger drengen til mig, hvorfor står manden sådan og føler på den? Jeg siger, det er fordi, han vil købe den. Så underfører sig han først om den her skjulte fejl. Så talte vi ikke mere om det. Før på vejen hjem, så siger drengen til mig, far, jeg tror, at postbudet vil købe mor. Ja, det er jo morsomt med børn. Jeg er også snart ked af at være ungkært. Ja, jeg forstår heller ikke, hvorfor du ikke tager en kone. Nej, det har jeg prøvet. Ikke den ballade, jeg fik med hendes mand. Ja, ja. Jeg har faktisk lige været en af opfindernes udstilling. Det var fast. Hvem har opfundet dig? Det er modbydeligt, som du bander. Kan du ikke vende dig med det? Jo, jeg er ved det. Min kone og jeg er blevet enige om, at jeg skal betale 5 øre hver gang jeg bander. Hvad bruger I så pengene til? Biografen. Det kan jeg da ikke komme langt for. Det vil jeg nok sige. I denne uge har vi været biografen hver aften, og så måtte vi i ovenkøbet til 2 eftermiddagsforestillinger i søndags. Og så må de svigermors hælde alene igennem. Hvordan har hun det forresten, det gamle liv? Jo, det går fremad i. I går havde hun 38,6, og i dag er hun oppe på 40. Er hun i sygekasse? Nej, hun ligger i en rigtig seng. Er det stadig galt med dine knæ? Ja, det er det samme. Dyrlægen mener, at det er ledevand. Nej, slut. Du drikker jo aldrig vand. Nej, men det kan jo være, at smutte noget ind i ved det, jeg har børstet tænder. Du er jo engang en tandbørste. Men jeg skal forære dig, når jeg bliver velhavende. Hvis du bliver rigtig velhavende, kan du så ikke give mig en til hver tand? Ja, det kan jeg godt. Så skal du altså have 2. Hvad var det? Det var en gråspor. Se her, lige oven i hatten. Oh. Det var det, jeg sagde, der sker noget i dag. Nå, så vil jeg sgu håbe, vi er heldigere end i lørdags. Jamen, det kan vi tale om på den anden side af planen.